Nu når de har en blitzcrank, er det så ikke noget med, at vi stiller os klar til, at de invader, og så slår dem ihjel? Jo. Det er det vel. Nu vil jeg lige stille mig her, ja. Jeg kommer der nu. Ja. Nå, de har tænkt sig invader. Jeg er på vej. Det er bare... Det er bare go. Det går godt, at vi skal gå på den samme. Jeg tænker også ham derovre. Han er mere over, som at gå på. Ja, så er det bare nede at finish ham. Gå ned og finish ham. Oh, yeah. Det er mig, der er nede. Ej, det er nederen, det der, mand. Nej! Nej, det er helt ærligt. Ja. Jeg elsker dig, det. Lame on. Det gik jo. Wow, hvordan overlevede Linus? Jeg gik ind og slåede ham gutten der. Ja, og fik jeg excited.